Frederik og prins Christian. Velkommen. Mit navn er Sofie Hæstrup Andersen, og jeg er overborgmester i København. I aften, der mødes vi for at mindes. I aften, der mærker vi sorgen. I aften, der mærker vi kærligheden. Kærligheden til en 17-årig ung mand. Kærligheden til en 17-årig ung kvinde. Og en 46-årig mand. Kærligheden til deres familie og venner. Kærligheden til de mange, der måtte løbe og flygte ud af Fields for 2 dage siden. Kærligheden til vores frihed, til livet og til lyset. Om lidt vil statsminister Mette Frederiksen holde en tale for os, men inden da, der skal vi først byde velkommen til Ungklang, der vil synge Lyse nætter for os. Værsgo. I aften er vi samlet for at mindes de dræbte. 3 uskyldige liv, som sluttede alt for tidligt. Æret være deres minde. Vi er her også for at vise jer, der har mistet en
af jeres kære, et familiemedlem, et barn, en ven. I er ikke alene. For kort tid siden hørte vi en smuk version af Albertes lyse nætter. Og for bare få dage siden var det i sandhed lyse nætter over Danmark. Den milde sommerluft sitrede af glæde og af forventninger. Det var søndag, og vi danskere havde festet i dagevis med Tour de France på dansk jord, med dansk flag og Danmark malet i gul langs landevejene. I skønne Svendborg havde mere end 20.000 mennesker i alle aldre dyrket idræt og moret sig i dagevis til DGI's landstævne. Og endnu flere havde festet foran højtalerne på orange scene på Roskilde Festival. Og lige her, hvor vi står nu, var tusindvis af unge om aftenen på vej til koncert med et af deres idoler. Familier var på vej ud for at spise eller en tur i biografen. Der var barnevogn, latter og smil og snak. Og lige der, ja lige her, indtraf tragedien, der med et forandrede alt. Ud af det blå åbnede en syg mand ild mod tilfældige mennesker. Netop som vi alle lige havde taget hul på den længe ventede lyse sommer, der blev den med et taget fra os. Tre liv blev brutalt revet bort. En mand og to helt unge mennesker på bare 17 år med livet foran sig. Flere blev såret. Angrebet har mange ofre. Grusomt, uretfærdigt og meningsløst. I aften sørger alle, og vi mindes. Og vi sender de varmeste tanker og den største og dybeste medfølelse til alle jer, der er berørt af den her tragedie. Det gør vi til jer, der var til stede under angrebet i Fields, som oplevede rædslerne. Familier, der blev væk fra hinanden. Minutter, der blev til timer. Hvor må I have været bange? Mange af jer har brug for hjælp og får brug for hjælp til at få talt det her igennem med andre mennesker. Og derfor, tøv ikke. Søg hjælpen. Søg samtalen. Og søg omsorgen, for den er der. Vi sender også vores varme tanker og medfølelse til jer, der var pårørende og er pårørende, som måtte vente i uvished på livstegn. Og mest til jer, der har mistet jeres kære. Ingen ord og ingen handlinger kan sone jeres tab. Og den lidelse, I gennemgår lige nu, den er ubærlig. Men I skal vide, at hele Danmark er med jer. Vi sørger med jer, og vi deler jeres smerte. Tragedien i søndags, den forsvinder aldrig fra os. Og vi må og skal i fællesskab kæmpe for et tryggere Danmark. Det er at sende sin teenager til en koncert, gå ud og spise eller gå i biografen, handle ind i et stormagasin. At gøre det tillidsfuldt, ubekymret, uden frygt for meningsløs vold. Det er sådan, vores liv bør være, selvom det lige nu synes uendeligt svært. I dag er vi fulde af sorg, og vi er tyngede. Men lad os også i sorgen minde hinanden om, at vi i søndags ikke kun oplevede meningsløs brutalitet. Vi oplevede også en fantastisk medmenneskelighed, uselviskhed, sammenhold og omsorg. Vi så mennesker, der trådte til, da faren var allerstørst, som hjalp andre uden tanke for egen sikkerhed. Medarbejdere lige her i Fields, der hældt modigt rakte hånden ud, da det virkelig galt. Medborgere,
der ydede førstehjælp til dem, der var såret, og tilbød husly og hjalp folk hjem. Og vores fantastiske politi, ambulancereddere, medarbejdere på sygehusene, beredskabet i det hele taget, hvor gjorde I dog et fantastisk stykke arbejde. Vi er stolte af jer alle sammen. Det er Danmark. I er Danmark. Det bånd, der binder os sammen som et folk. Og når vi står her i aften, skulder ved skulder, ansigt til ansigt, så lad os vise det, vi har sammen. Og at det, vi har sammen, er langt større end søndagens blinde og ondskabsfulde aggression. At kærligheden altid vil være stærkere end volden. At vi hjælper hinanden i vores land, og vi står sammen. Og midt i den ufattelige smerte, så er det det stærkeste løfte, vi kan give hinanden. Tak for ordet. I går kom min datter, Rosa, ind til mig
og sagde, at hun ville tage herud til Fields og lægge blomster for at mindes ofrene for søndagens ubegribelige tragedie. Jeg spurgte, om ikke hun kunne vente lidt, så kunne vi følge sad. Det kunne hun ikke. Det skulle være nu. Og jeg kunne mærke, at jeg skulle bare lade hende gå. Hun ville mødes med sine to veninder herude. Den ene arbejder nemlig i biografen i Fields. Den afdøde 17-årige dreng var hendes kollega. Den selvsamme, sprudlende unge kvinde, som så sent som lørdag aften på Roskilde Festival i lørdags forsøgte mig at overtale mig til at blive og høre Tessa, så begejstret og overbevisende. I går sagde hun farvel til sin ven. Vi kalder med stolthed København for en storby. Vi har lige afholdt verdens største cykelfest i vores gader med op imod 500.000 mennesker. Men når der sker tragedier som denne, ja, så er vi det hurtigt meget tæt på. Alle kender en, som kender en. Rigtig mange københavnere er personligt berørte. De mange, som var til stede i Fields. Dem, der skulle til koncert i Royal Arena. Dem, som arbejder her eller har deres daglige gang. Ja, også folk fra hele omegnen af København. Og som flere har sagt eller skrevet til mig i de seneste dage og timer. Jeg ved, at flere af jer er til stede her i aften. Så er der heller ikke langt til tanken. Hvad nu, hvis det var mit barn? Jeg er selv mor til to teenagere. Vi går også i biografen og hygger sammen i Fields. Jeg forstår kun alt for godt, hvor de her følelser og tanker, de kommer fra. For hvad nu, hvis det var dine eller mine børn, der løb forgæves, da de løb for livet i søndags? Så meget ved vi. Tre mennesker blev dræbt her på Amager i søndags. En voksen midt i livet. To teenager med hele livet foran sig. Kun med det til fælles, at de var helt uskyldige ofre for et brutalt angreb. Yderligere fire mennesker er hårdt såret. Familiers liv er blevet forandret for evigt, og venners og veninders. Børn og unge, de skal ikke dø. De skal være udødelige. Hvor går man hen, når man går i sort? Og ingenting bliver, som det var før. Det kunne have endt meget værre. Endnu værre. Vi skylder en stor tak til politiet, beredskabet, akutberedskabet og til hospitalerne for en ekstraordinær indsats. Og til de organisationer og københavnere, som bød indenfor og som straks har taget en indtræf tilbød hjælp og åbnede deres hjem for de berørte, de slet ikke kendte. Sådan er københavnerne, også når det er allersværest. Vi har hinandens ryg, og det gør mig rigtig stolt. Det her grusomme skyderi, det giver ingen mening. Men hvis det alligevel skal give lidt mening, så skal vi rykke tættere sammen, som vi gør her i aften. Giv hinanden et kram eller et klem, og vise, at vi fortsat insisterer på retten til vores åbne samfund, og at vi kæmper for det. Så vi kan genfinde den tryghed, som er noget af det fineste, vi har med hinanden her i København, ja i hele Danmark. Vi skal ikke være bange for at sende vores børn og unge herude i Fields, når de åbner igen, eller i andre steder i vores by. Folk fra nær og fjern skal blive ved med at besøge os. I dag må vi også konstatere, at der er ofre for vores broderland Sverige. Og derfor går mine tanker også over Øresund. Vi er bundet sammen. Der er mange af os, der er til stede her i dag, som ikke kan forestille sig at bo andre steder end lige netop her. Vi har været med på rejsen. På bare en enkelt generation er København gået fra at være et nedslidt hovedstad på fallittens rand
En by, man flyttede fra, så snart man havde mulighed for det, til at udenlandske aviser, blogs og magasiner i disse år skriver om kap om vores by, verdens bedste by at leve og bo i. De har ret. Vi bor i en fantastisk by, som mange drømmer om at blive en del af. Følelsen af at være en del af noget, blive genkendt og hilst velkommen, er noget af det bedste, der findes. Det er menneskene, der er København. Det er dig, og det er mig, der skaber livet og de givende fællesskaber i vores by. Og vi vil fandme, undskyld jeg bander, ikke finde os i, at der bliver skudt i vores gader. Vi vil ikke have amerikanske tilstande med tilgængelige våben og de tragedier, som følger med. Krudtønden og Fields. Vi vil det stik modsatte. Vi vil have alle med i fællesskabet. Også dem, der i dag oplever at stå udenfor. Hvis vi skal forhindre, og det skal vi, at noget lignende sker igen, så skal vi turde stille os alle de svære spørgsmål. Hvorfor? Og ikke bare én gang, fem gange. Hvorfor, hvorfor, hvorfor? Kunne vi have gjort mere? Kunne vi have gjort noget tidligere? Kunne vi have gjort noget anderledes? Vi skal række ud og blive klogere. Og er svaret ja til det, vi hører, så skal vi reagere på det, og vi skal handle nu. Det skal ikke blive nødvendigt igen, at vi står til en mindehøjtidlighed som dette. Det vil vi vise dem, der har mistet. Dem, som lige nu har svært ved bare at trække vejret, fordi det gør for ondt. I dag der mindes vi. I dag der mærker vi sorgen. Men vi skal ikke overlade København til frygt. Vi skal ikke tømme vores gader eller vores shoppingcentre i angst. Vi skal fortsat nyde alt det gode, som er København. Tragedien skal ikke tage noget af København fra os. Vi skal have mere København, ikke mindre. Og vi vil ikke lade os intimidere. Det gælder også nu, hvor vi er allermest sårbare, hvor det er svært. Vores by er fantastisk om sommeren, smukkere om sommeren, mere levende om sommeren. Og i aften fortæller vi hinanden og alle dem, vi kan, at det urokkelige fundament under København er bygget af tryghed, tillid, respekt og fællesskab. I aften viser vi alle, at vi er klar til at forsvare vores værdier. Om du er gæst eller turist, om du er første eller fjerde generations københavner, ung eller ældre, uanset din baggrund, seksualitet eller hudfarve. I dag, i morgen, fremover, vi har også et politisk ansvar. Alle skal føle sig trygge i vores København. Mine tanker og dybeste medfølelse går til ofrene og deres familier. Lad os sammen ære deres minde med et minuts stilhed og et fælles håb om, at de alle hårdt sårede også får livet tilbage. Et minuts stilhed starter nu. Æret være deres minde.
Tak. Og nu vil jeg gerne, som det sidste, invitere Andreas Odbjerg på scenen. Og han vil synge en sang om, hvordan det føles at stå i mørket, med en følelse af, at lyset aldrig kommer tilbage. En sang om kærlighed og venskab og håb. Tusind tak, fordi I alle sammen kom i aften. Dermed så er mindehøjtideligheden afsluttet. Tusind tak, fordi I kom. Og jeg skulle hilse at sige, at I skal bruge metroen og regionaltoget for at komme væk herfra i god ro og orden. Tak.
Gracias.